antenner skal det handle om. Ja, der er kommet en ny type fra Terratech, hvor der er internetantenne og hvad det hedder, digital antenne i en. Førhen der kørte vi med en lille flad internetantenne. Ja. Nu er det her, der kommer den der op, sådan at begge dele er i en. Det er bare bygget sammen. Ja, det er det. Og så har man fjernsynet her. Er det den vej, det går, når folk sidder i udlandet, så det ved du gør selv, så streamer man fjernsyn og... Ja, så kører man derover internet i stedet for, fordi så mange af de her UC eller hvad det hedder, Stofa derhjemme, og det kan du have på din iPad, så kan du kaste op på fjernsyn i stedet for, at du skal sætte og bøvle med og finde kanaler. Og paraboler i dag, det er sådan ved at være træet lidt ud, fordi at, det koster også at have abonnementen. Ja. Når det er, du har det andet derhjemme, så kan du lige så godt bruge det i stedet for. Ja. Så det er 10 gange nemmere. Lad os lige springe til solcelle, som jo er en, synes jeg jo, en rigtig praktisk og god ting. Specielt når de efterhånden får en rimelig størrelse. Nu kan jeg se den her. Det er en 180 watt solcelle. Ja, det ser jeg lige, der står der, og det lyder super godt jo, fordi at det skal jo op i en vis størrelse. Ja, for at det kan følge med til batterierne. Men 180 watt, der kun vejer 14,5 kilo, så den er ikke så tung. Og jeg har den formodning om, at solceller skal fra taget, det skal ikke sætte ned på taget. Fordi hvis man kigger på hus, så sidder solcellerne heller ikke helt nede på taget, fordi så kan de ikke komme af med varmen. Så derfor skal de hæves lidt for bilen af, sådan det kan komme af med varmen. Så du siger, der skal være luft under? Ja. Så man skal ikke nødvendigvis tage en af de flade, som er klistret på taget, som ligger nede på taget? Nej, fordi den kan ikke komme af med varmen. Og det her, det er den rigtige, den der MPPT, hvad der er laderegulator, der er med. Og så kan man få et display til den, sådan at man kan se inde i bilen, hvor meget strøm der er på, og det. Så kan du hele tiden følge med i, hvor meget den lader og alt sådan nogle ting. Men nu den pris, du har her... Det er for solcellen, inklusiv montering. Inklusiv montering, ja. Okay, og det her, det er for, hvad det hedder, displayet. Det er tilkøb. Ja, det er tilkøb til at have. Som man ikke behøver have, fordi det er med mindre man er en nørd, og man gerne vil vide, hvor meget det er. Ja, så kan du jo følge med i, hvor meget det er det hele. Men det er der nogen, der gerne vil have. Ja. Men det, vi sælger mest af, det er kun solcellen og så monteringen. Når vi har solcellen, så skulle vi måske lige springe ned. Ja, støvsugeren kan vi tage bagefter. Mm. Så har du en omformer. Det er jo lidt af en fætter, du har der. Ja, det er en 2000 watt ren sinusomformer. Ja. Men det er jo kun fordi, at ens kone gerne vil kunne tørre hår. Fønt hår, når det er, man er afsted og sådan nogle ting. Det er ikke for at lade en telefon op. Nej, det er det for stort til. Men det viser, at man kan få med den størrelse også. Ja, det kan man, og du kan få den i en 1000 watt, du kan få den i 600 watt, og du kan få den i en 3000 watt. Ja. Så du kan få en i forskellige størrelser. Så kan jeg jo se her, når den her kun bruger 950 watt, sådan en indbygget støvsuger, så kan den jo sagtens bruges, uanset hvor du holder også. Ja, så kan du bruge støvsugeren. Og plus at den her, den kan jo gemmes væk ude i bagagerummet, så du er fri for at se på den kasse. Ja. Så får du kun den her inde i vognen, hvor det er, du sætter den til. Ja. Og når du jager slangen i her, så tænder den støvsugeren. Okay.